Magdalene, har jeg misforstået noget, eller spiller du venstre bak? Du er blevet lidt af en goalgetter, eller det har du egentlig været længe, men det fortsætter også i FC Midtjylland. Ja, det er fedt. Det er jo Philip, jeg skal tage over for, og han har også lavet mange mål, så jeg blev nødt til at holde trit med ham, og det er i hvert fald blevet en fin start. Beskriv lige din scoring i dag. Jamen, som jeg husker, så mener jeg, det er en dødbold, der bliver clearet, og så Kieran med venstrebenet, vildt nok, kommer og slår en god bold ind bagom, som jeg får opsnuset og sparker i kassen. Så det er super. Hvorfor vinder I kampen i dag? Fordi vi var et bedre hold. Første halvleg synes jeg, vi gør mange rigtige ting, men vi mangler at putte den i kassen. Og i halvlejen sidder vi egentlig og synes egentlig, vi har spillet en god kamp, der mangler lige det sidste, og det får vi gjort i anden halvleg. Og en solid sejr 2-0, hvad betyder det at være kommet godt fra land? Det betyder rigtig meget. Vi vil gerne have visket det væk. Vi lavede over i Brøndby, og man kan sige, nu gjorde vi det i torsdags i Europa, men vi skulle også lige have det med i Superligaen. Det fik vi i dag, så meget tilfreds. Og så en tur til Polen på onsdag, kamp på torsdag, Mark. Hvad tager I med fra den her kamp dernede? Rigtig meget. Specielt det defensive fundament. Det var det, der manglede. Har manglet lidt i nogle kampe. Det er første gang, vi holder nullet nu, og det var vigtigt for os. Det er der ingen tvivl om. Fordi mål, det kan vi altid lave. Vi har så mange gode offensivspillere, så står vi godt defensivt, så er vi uhyggelige.